Og inden vi skal se nærmere på det, skal vi have nyhederne. Camilla? Ja, vi lægger ud med forsøget på at få sendt en rumraket op. For det første forsøg på at sende den danske rumraket HIT 1X ud i rummet er mislykket, og nu har man været nødt til at afblæse dagens opsendelse. Og her ser vi billeder af opsendelsesforsøget. Raketten skulle være strøget til værs på det her tidspunkt, men det skete altså ikke, på trods af den røg og damp, man kan se fra raketten. Det er foreløbig usikkert præcis, hvad der er årsag til opsendelsen ikke gik som planlagt, men det er altså besluttet, at ekspeditionen nu vender tilbage i havn, uden at have fået sendt raketten afsted. Og med her i studiet har jeg så, som jeg har haft det meste af dagen, hvor vi har fulgt denne her forsøg på opsendelse, Sten Ejler Jørgensen og Michael Linde Wörle. Hvor skuffet skal man være på, på dansk rumfarts vegne over, at det her ikke blev til noget? Man må gerne være skuffet, fordi vi har selvfølgelig forventet at se HIT 1X og Tycho Brahe flyve afsted. Men vi var også forberedt på, at det kunne ske. Det har Christian og Peter bag projektet jo selv sagt, at det var en af de mulige udfald, at raketten ganske enkelt ikke kom afsted. Og nu må man så se, hvad er det præcis, der er gået galt, og formålet med at lave testopsendelsen, eller i hvert fald forsøget på det, er jo netop at blive klogere, så den viden kan tages videre til de næste opsendelsesforsøg. Sten, kan vi på nuværende tidspunkt sige noget om, hvad det var, der gik galt? Altså umiddelbart, så kan man konstatere, at tændsatserne virkede fint, men at den flydende ilt ikke blev blæst ned i brandkammeret. Når du siger, at tændsatserne virkede fint, hvad er det for nogen? Det er nogle små stykker fyrværkeri, der ligger inde i selve brandkammeret, som skal stikke ild på det gummi, der skal brænde. Og lige så snart, at det gløder eller brænder, så skal man så have noget ilt ned op fra ilttanken, som sætter gang i forbrændingen. Og den ventil, der skulle åbne for ilten, den åbnede ikke. Og hvorfor den ikke åbnede, det er et åbent spørgsmål, for det kan skyldes de første mange hundrede ting. Hvad er den mest lige for årsag, hvis man kan tale om sådan en til? Altså, jeg tror ikke, men der er ikke én årsag, der er den mest lige til. Det kan være rigtig mange ting. Og man må håbe, at man finder ud af, hvad det var, der var årsag til det. Det er jo ikke engang sikkert. Det kan jo være, at man risikerer, at man står i en situation, hvor man faktisk ikke ved, hvorfor den ventil ikke åbner. Men det er alt for tidligt at sige på nuværende tidspunkt. Som var inde på før, så var det her jo et af de scenarier, som de to fyre bag projektet selv havde forudset godt kunne være muligt. Men der er jo så forskellige årsager til, at man kan sige, at det så ikke lykkedes. Denne her årsag, hvor det så er en ventil, er det en god årsag, kan man sige, hvis man kan tale om en god måde, det ikke lykkes på? Altså er det noget, som man forventeligvis kan få rettet til næste forsøg? Det kommer så igen an på, om man finder ud af præcis, hvad det var, der var årsagen. Hvis ikke man finder ud af præcis, hvad det var, der gjorde, at man ikke fik åbnet ventilen, så står man jo i en situation, hvor man egentlig er overladt til bare at prøve igen, og må sige, så prøver vi en gang til. Det kan så godt være, at man vil lave nogle yderligere afprøvninger, inden man laver næste forsøg. Men man er nødt til at prøve at uddrage så meget information, man kan. Det, man kan sige, som er positivt, det er jo, at udstyret er intakt. Der er ikke nogen mennesker, der er kommet til skade. Man har raketten, man har det hele. Det eneste, man mister i den her forbindelse, det er den flydende ilt, som man har haft i raketten. Der er man nødt til at gå ud og købe noget nyt. Man mister så også lidt, hvad kan man sige, hele forløsningen på det her setup. Hvad er det, der venter ekspeditionen bag det her nu? Altså, de står, de har sat hele det her i spil. Der er en masse mennesker involveret i det. Der står en raket midt ude i vandet lige nu. Hvad er det, der venter dem nu? Jamen, de skal jo have sejlet raketten tilbage igen formodentlig, og de skal have fat i noget ny ilt, og de skal finde ud af, hvordan de får det hele stablet på benene igen, og det er selvfølgelig smadret ærgerligt, det gik galt. Men det korte og lange er, at der var rigtig, rigtig mange ting i dag, der lykkedes. Hele den maritime del af operationen gik jo rigtig fint. Hele nedtællingsproceduren fungerede fremragende, og det virkede som om, at folkene arbejdede godt sammen. Så jeg synes, at man skal passe på med bare at sige, at det var en fuser. Fordi det lyder som om, at det hele var en fiasko. Det var det bestemt ikke. Som jeg ser det, så har de haft en stor succes. Raketten kom ikke op, og det var selvfølgelig ærgerligt. Men det er lige før, jeg vil sige, det var en mindre detalje. Men de kan vel ikke undgå at være lidt skuffede. Altså, vi sad jo alle sammen her og ventede på at se denne her raket fare til værs. Og det gjorde den jo altså så ikke. Det er rigtigt, selvfølgelig. Som jeg også sagde før, man må gerne være skuffet. Men man skal ikke være mere skuffet end netop at anerkende, at man har nået rigtig, rigtig meget. Og man har prøvet nogle ting af, der ikke er blevet prøvet før. Raketten, det var første gang, den skulle affyres i færdig stand, og man har haft det her enorme logistiske setup med både til søs og så videre, man skulle transportere ud og have tingene til at falde i hak, og alt det ser ud til at være lykkedes. Vi var jo i en situation, hvor man, som man siger, alle lamper var grønne, det vil sige, alle systemer var klar, at det så glipper i sidste øjeblik, det kan så være en af de her mange hundrede små bitte detaljer, der gør, at det kiksede, men at man er helt klar på rette spor videre mod det endelige mål, nemlig at sende en dansker ud i rummet. Jeg kan ikke forestille mig, at det her det er for de to mænd, Peter Madsen og Christian von Bengtson, til at lægge projektet på hylden. Hvornår kan man forestille sig, at de gør et nyt forsøg? Ja, det kommer ind på utrolig mange ting. Dels så skal de have skaffet sig noget ny ilt,
Og dels så er det her projekt jo både en masse frivillige, som har fuldtidsarbejde ved siden af og har taget ferie for at få det her til at fungere. Og det er næsten det, der gør det allermest ærgerligt, fordi hvis noget glipper for NASA eller ESA, jamen så er alle de involverede mennesker, de skal alligevel på arbejde i morgen, og det får de penge for. Her der er tale om folk, der arbejder på frivillig basis, så det er meget ærgerligt, at de skal på den igen på den ene side. På den anden side, så har man lært en masse, og en masse erfaring er rigere, og kommer det her næste forsøg, ikke i næste uge eller næste måned, men måske først til næste år, jamen så er der ikke noget at gøre ved det. Nu må det tage den tid, det tager, og så må vi se, om det kan lykkes en anden gang. Ja, fremtiden vil vise, hvad der sker. Tak til jer begge to, fordi I har været med her hele dagen. Det kom i nat til kampe mellem